Det er der så sidste på. Præcis. Sådan. Det ser ikke skidt ud. Det ser rigtig lækkert ud. Det ser fint ud. Det kommer ud af din næse nu, det er heller ikke skidt. Ole, det er en fornøjelse. Og få lov til at få lov til at invitere dig med. Og så have æren af at du skyder den første råb. Så du modtager jo som det her de bedste på verden. Så bukker du ind over. Frem med laverne. Og modtager det slag fra alle mand, der har været med. Og har oplevet, at du fik lov til at skyde de første råvildyr, så det. Her, Fransen. Kom lige her, Fransen. Sådan, det er sådan. Det lykkes.